Trump. God morgen, så er det tirsdag. Så er jeg oppe igen. Har et gebyr i dag på 300 kroner. Det skulle så have været i dag. Skulle det så være, jeg skulle have slettet mig igen. Det blev det så ikke af forskellige grunde. Blandt andet, jeg har en ny gæld her på 1000, som lige skal betale, men det betaler ned, når YouTube-penge kommer. Jeg betaler de der om 14 dage. I morgen 14 dage er det den 25. Så betaler lige de der 1000 kroner ned, og så må det være med at købe på kredit. Det må være med at stoppe på kredit, det må være altså ikke gøre. Ikke når man har sådan en lav indkomst. Så med deres klokken er 7. Se hvad varmen siger. Garanteret 24 grader stadigvæk. Den er faldet til den er faldet til 23. Det er det jeg sagde. Og 24 går. Der er stadig sådan lidt smålummert og varm, så den skal nok næsten på 22, når det kommer i dag. Så er varmen vender tilbage igen, som den dage der. Hvis nu til gør man lidt sænk det hele her, vælt på gulvet hele tiden. Det ligger og vender mig her. Så må jeg tilbage på min direkte. Nå, tilbage, jeg ikke spiser så meget de næste par. Så skal vi ned under de der kugler og kilder igen nu. Så jeg har bare hygget mig i dag og se Star Trek, hvor det ser færdigt, når jeg har brugt 2 år på det. Så klokken 7. Jeg vil uploade det her, så vil jeg lægge mig til at starte med. Så der mangler et kreditkortgebyr på 300 kroner. Der er der muligvis også næste måned, men du skulle foregå til 25% renter og saldo, men der har jeg ikke set noget til endnu. Så det er nok først fra november, ikke? Fordi det er først i slutningen af september gælder det der med de 25%, og jeg har jo gæld allerede nu. Så der er garanteret noget med dem, som har gæld før den 20. eller sådan noget, 20. september, jamen de er stadigvæk på et gebyr oktober. Så jeg skal lige pusse med næsen og næsebrømmer. Så det er sådan et evighedsprojekt med at få en skæld med, men det er jo det, de er lavet til. De der krediter er lavet til med små indkomster. Der skal være gæld med til evigt tid. Nej, det er det, der går ud på for dem, det her med mennesker, der har små indkomster som mig. Få dem med igen. Pakke med gæld på mennesker med lave indkomster til høje renter. Det er det, der går ud på. Så derfor er det sådan små beløb. 5, 10, 20.000, og så gør det bare
tøjte den gæld ud over flere hundrede tusind mennesker, i stedet for de låner. En milliard kroner til at lette op i et eller andet erhvervsbyggeri. Selvom de låner en milliard ud til noget byggeri til 2% i rente, så bruger de den milliard til at låne ud til flere hundrede tusind mennesker. 10.000 kroner gange til 25% i rente, så får de altså en bedre forretning. Det er det, de gør. Man kan også, hvis man har en masse milliarder, man kan også låne dem ud til byggeprojekter eller til ejendomme eller sådan. Så får man så kun 2-3-2% i rente eller sådan. Eller i statsobligationer får man nærmest kun 1% i rente eller sådan. Så det er så de hele lån en milliard ud til et par 100.000 mennesker. Til 30% i rente eller sådan. Nu er jeg stoppe lige sådan, så der skal lige holde øje med, at det bliver betalt. Det skulle være betalt i går, men de trækker ikke deres gebyr til tiden. Det der gebyr skulle være trukket den 9. men de gør det dagen efter. Det gør det, så folk kan ligge og ringe rundt til deres familie og venner desperat. Åh, nu skal betale gebyr til min kredit. Jeg har ikke penge, jeg kan jo ikke lige mobilpay og alt muligt. Så folk lige får en dag ekstra til at betale. Jeg skal ikke betale til at skaffe penge. Og så alle dem, de der kreditter, fordi på et eller andet tidspunkt, så kan man altså ikke, skal der betales. Altså man kan udrykke, man kan udskyde betalingen ikke engang i nogle dage. Men på et eller andet tidspunkt, så er dagen gået, og så skal der altså betales. Og så kan man altså ikke rykke mere. Så står folk ikke, så har de ikke penge, altså, fordi de har købt tøj og sko, kosmetik på kredit, og rigtig mange kvinder der. Så skal de til at ringe til deres forældre og sådan noget. Åh, jeg kan ikke betale og sådan noget. Det går måske kun en enkelt gang eller to, hvis vi skal gøre det hver måned, så tror jeg ikke, man kan blive med at låne. Nej, man skal låne i en nødsituation måske. Ens familie og venner en enkelt gang, på enkelt gang, hvis man skal gøre det 50 gange, så kommer man nok til at klippe til sidst. Jeg vil gå i seng igen og se Star Trek.